om vores verden er god eller ond. Ja, den er god. Det må jeg nok sige. Det går selvfølgelig meget, meget an på, hvad man spørger, og hvor det står i deres liv, men sådan generelt, så kan det vel ikke blive meget bedre, end den, som den ser ud nu. Ikke fordi jeg ikke er klar om, der vil sprænde punkter rundt omkring i verden, og der er nogle ting, der kan forbedres, men kogt ned og set med danske briller, så er det nok en god verden. Og jeg tror, så den bliver lidt bedre hele tiden. Hvad er det bedste i din verden? Det allerbedste i min verden, det allerbedste i min verden, det må være søndag morgen, når vi kan sove længe, og der er ikke nogen, der skal på arbejde, og ungerne, de starter med at se til tegnefilm med et eller andet, og så vi sidder stille og roligt, og ikke noget stress at se morgenmad. Og så skal vi finde ud af, hvad vi skal hele søndagen. Der er ikke rigtig nogen planer af det. Det var det allerbedste.